Hvor vi er kødet på historien om, at formand for SF, Villy Søvndal, jo altså i dag forsvarer Ole Sohn. Og det sker efter, at det er kommet frem, at Ole Sohn i 1989 skrev et brev til DDR-leder Erik Honecker. I det brev roste han blandt andet DDR for at sikre basale menneskerettigheder. Villy Søvndal i dag, han forsvarer partikollegaen Ole Sohn. Jamen, han har taget afstand fra alt det, han stod for dengang. Brevet er skrevet i anledning af DDR's 40-årsdag til den kommunistiske leder Erik Honecker. Ole Sohn, der dengang var formand for Danmarks Kommunistiske Parti, skrev blandt andet, at de danske kommunister havde hentet inspiration fra DDR. Vi tænker her på afskaffelsen af arbejdsløshed og bolignød, garanti for de unges uddannelse, billige basisfornødenheder, det vil sige sikringen af en række basale menneskerettigheder, skrev han dengang i brevet. Brevet til Honecker er skrevet få uger før murens fald og DDR-styrets sammenbrud. I dag tager Ole Sohn afstand fra, hvad han har skrevet. Når man har brugt 20 år af sit liv til at gøre op i skrift, i tale, på film, med en position, som man ikke længere er enig i, så har man lavet et opgør. Ole Sohn har i dag ikke selv ønsket at kommentere sagen yderligere. De konservatives Rasmus Jarlov kalder det pinligt, at Ole Sohn ikke har indset det alvorlige i sympatierne for det kommunistiske regime. For mig at se, der diskvalificerer det Ole Sohn, at han ikke indser alvorligheden af den hyldest, han har leveret til DDR. Han kan ikke blive minister i Danmark. Jeg synes ikke, at man er værdig til at få ansvaret for Danmark, når man har hyldet et regime, som har holdt sin befolkning i jerngreb, har forhindret folk i at rejse ud af landet, og i øvrigt en bevægelse, som har så utrolig mange millioner af menneskeliv på samvittigheden. Men har man ikke lov til at blive klogere? Det allermest alvorlige, det er, at Ole Sohn ikke kan indse, at han har begået en eklatant mangel på dømmekraft ved at støtte op om kommunismen. Socialistisk Folkeparti udspringer fra den kommunistiske bevægelse, og jeg synes, det ville være klædeligt, hvis de fik taget et opgør med deres baggrund, i stedet for sådan at slå det hen, som om det er ligegyldigt, at man faktisk har støttet en bevægelse, som har 10 millioner af menneskeliv på samvittigheden. Jo, men igen, har man ikke lov at blive klogere? Selvfølgelig har man lov til at blive klogere, men jeg synes, det siger rigtig meget om SF, at de har folk som Ole Sohn, som for så relativt kort siden har støttet op om DDR, og især, at de ikke kan indse, hvor alvorligt det faktisk er. Og så god eftermiddag, og velkommen til begge to. Claes Kastholm, forfatter og samfundsdirektør, debattør. Og Jørgen Vogelius, historiker ved Roskilde Universitetscenter. Lad mig starte hos dig, Vogelius. Hvad var det for en tid dengang der i 1989? Ja, det var jo for det første en tid, hvor man kan sige, at glasnost havde været i gang siden 1985, og der var en, hvad skal man sige, en reformvilje i den kommunistiske, internationale kommunistiske bevægelse. Og den var jo, den foregik jo fra 1985 og frem efter. Og alle var jo, som også min kollega på Syddansk Universitet, Thomas Wehner, har sagt, var den jo alle jo klar over, at der måtte ske noget, og at der var noget galt i hele den der totalitaristiske blok, som der var i Østeuropa på det tidspunkt. Og det mener jeg i og for sig er, at man skal prøve på at vurdere nogle af de her ting i forhold til den kontekst, den sammenhæng, som den ophavssituation, som der var, når Ole Sohn var, som Ole Sohn har reageret i, ikke på det, ageret i på det tidspunkt. Og den sammenligning får du lov til at drage lige om lidt, men jeg kunne også godt tænke mig, hvad var det for en politisk virkelighed dengang for DKP? Ja, altså, jeg har ikke de indre, jeg kan kun sige, hvad jeg selv tror i den sammenhæng, fordi jeg har ikke noget indre kendskab til DKP overhovedet. Men jeg må sige, at det er klart, at jeg ser jo, at konstaterer det, Ole Sohn siger, det er jo, at han siger, at han var i mindretal i DKP, og at han opfyldte en formel pligt som formand i forhold til den måde, han agerede på. Og der var det jo på det der tidspunkt, der var det jo sådan, at der var nogle helt klare, at de internationale, de der kommunistiske ledere sendte jo simpelthen lykønskningstelegrammer til hinanden, som de nu gjorde. Og spørgsmålet er jo simpelthen, strategisk set, altså om Ole Sohn ikke på det her tidspunkt var i en situation, hvor han ville spille sig nogle kort af hende, hvis han ikke
opfyldte, hvad skal man sige, gåseøjne, sin embedspligt som formand for DKP. Man kan jo sige i hvert fald, det er en del af hans egen argumentation nu, ja, at det var sådan. Klas Kastrup, jeg kunne godt tænke mig at høre dig. Giver det mening for dig, at den her kritik, den kommer nu i 2010 med den her politiske mente og virkelighed en mente fra dengang? Det er mange år siden. Ja, jeg synes, det er udmærket at få debatten igen, fordi den er ikke afklaret. Det kan vi se med de røde lejesvende på Danmarks Radio. Der er de samme lidenskaber, der er de samme fortrængninger hele tiden. Og jeg synes, der er en meget vigtig ting i den sammenhæng. Det er, at den politiske virkelighed, der var på det tidspunkt, den modificerer ikke, den undskylder ikke det grundlæggende. Kommunistpartierne, kommunismen var et undertrykkelsessystem. Det var det også i 1989. Og det er rigtigt, som Jørgen siger, at der inden for de kommunistiske partier, selvfølgelig med moderpartiet i spidsen, ikke? Man kunne jo ikke foretage sig noget, hvis ikke man var i overensstemmelse med Moskva. Sådan var det stort set. Ikke? Der var visse fornyelsestendenser, en vis fornyelsesbestræbelse, et fornyelsesønske, men det afgørende var, og det er også det, Sohn bekender sig til, det afgørende var, at den fornyelse skulle ske under indforståelse med kommunistpartiets førende rolle i samfundet. Og det er en anden måde, det er en kommunistisk måde at sige diktatur på. Der er overhovedet ikke noget at tage fejl af. Sådan var det også i 1989. Og det skal man huske. Altså endnu ved DDR's 40-års jubilæum, og ved den efterfølgende, efter murens fald, lykønsker jo Ole Sohn, som formand for Danmarks Kommunistiske Parti, lykønsker han jo den nye diktator Honeckers afløser, Egon Krenz, som var lige så meget diktator, og som gik lige så meget ind for Kommunistpartiets førende rolle i samfundet. Lykønsker han ham med fornyelsen, det vil sige Ole Sohn, hvis muren ikke var faldet, hvis Tyskland ikke var blevet genforenet, hvis der ikke havde været en meget, meget stærk opposition, rigtig ægte opposition fra gulvet, i DDR, som Sohn havde intet som helst havde med at gøre, så ville Sohn være kommunist den dag i dag. Det står fast. Det er den ene ting. Det skal han ikke bortforklare. Og det forsøger han at bortforklare. Det kommer han ikke godt af sted med, for fakta er nogle andre. Det andet er så, hvor længe skal han undgælde for det, ikke? Det er en anden ting, synes jeg. Jeg synes, man skal holde de to ting adskilt. Men den første ting, er du enig i det her? Nej, det er jeg ikke. Jeg er ikke enig. Jeg er enig i, at kommunismen var, som du siger, et undertrykkelses- og totalitært system, og helt forfærdeligt og så videre. Men jeg er ikke enig i, hvad skulle, altså det jeg vil spørge som et modspørgsmål til dig, når du nu siger de her ting, det er, hvad er det, Ole Sohn ikke har gjort, som gør, at du kan sige, at han ikke har gjort op med den tid, som han, som han havde som DKP-formand? Jo, det vil jeg gerne sige. Altså, det første fatale valg for en Ole Sohn, som for alle andre, det er efter min mening, at man overhovedet bliver kommunist. Men fordi, det ligger jo fordi det man fast. Kender systemet. Det kan vi jo ikke lukke på. Nej, men det er ikke sådan, at undertrykkelsen først kommer frem efter murens fald. Den har vi kendt hele tiden, ikke? Det er det første, og det er det skæbnesvanger. Så sker der det, at historiens hjul i virkeligheden kører hen over ham, og det er jo trist for ham, ikke? Men hvad han skulle have gjort, jeg vil sige, dengang, altså, nu var han formand for partiet. Han kunne have fået en diplomatisk sygdom i stedet for at tage til DDR's 40-års jubilæum, hvis det er rigtigt, at han var klar over, at der skulle en vældig fornyelse til. Det er jo nok ikke helt rigtigt, vel? Men hvad han skulle gøre i dag, det var, at han skulle sige det, som det var. Altså, han skulle ikke forsøge at pynte sig med lånte flere og sige, at han sådan set var indstillet på en fornyelse af systemet, for det passer ikke. Og det holdt heller ingen vejen. Gorbachev havde jo samme tanke. Det er så en undskyldning, at selv de bedste kommunister havde sådan set den forestilling, at man så at sige kunne forny systemet indefra. Ja. Men et undertrykkelsessystem kan man aldrig forny indefra. Det falder sammen, hvis selve repressalien ovenpå falder sammen. Jamen, ikke? Men det var den naivitet hos dem, det er rigtigt. Men kan man ikke sige, at det der, at Ole Sohn tog jo konsekvensen, da han opdagede, at han ikke kunne forny det indefra. Jo. Altså i 91, der forlader han det kommunistiske parti. Han ved, at det kan han, der er ingen muligheder for at kunne gøre det. Partiet var dødt. Jamen, jeg ved ikke, om det var dødt. Men altså, Ole Sohn, det var en klub. Nej, Ole Sohn er jo vokset op i fagbevægelsen i Jylland, ikke? Og han er kommet ind, og formentlig kommet ind i det kommunistiske parti, i et forsøg på at prøve på at reformere det indenfra. Og han var i mindretal i starten, og det er jo, og så han har så, da han er
opdagede, at det kunne han ikke, så holdt han op med det. Han har jo så siden, må man jo sige, hvad er det, han så mere skulle have gjort? Han har jo været i, han har været i Kremls arkiver og finde ud af, hvor Gustav Munk Petersen, hvad der blev af ham. Og han har simpelthen taget afstand i sin måde at arbejde på fra den stalinistiske opfattelse af terror og alt muligt. Jeg synes, at det, hvad er det egentlig, I mere vil have, han skal gøre? Jamen, du skal ikke sige I. Altså, ja, han skal ikke, det jeg bare siger, det er, at han skal ikke smykke sig med lånte fjer, som om han var på de progressive side dengang, for det passer ikke. Vi skal lige have et klip med Ole Sohn. Ja. Et af de seneste, det er fra TV2 Lorge i søndags, hvor han taler om tiden som formand dengang. Jamen, jeg er jo en af de personer, der har været mest offentlighed omkring. Altså, jeg har været den sidste formand for DKP. Nu har de så, de eksisterer stadigvæk, har jeg forstået, og har valgt en ny formand. Men det gør jo, at jeg kan sige, at jeg er den seneste offentlig kendte formand. Og det gør, at jeg ikke længere alene skal tage ansvar for min eget liv og min egen handling, og det gør jeg selvfølgelig gerne. Jeg har også fortalt og skrevet, at jeg holder rejse rundt og holder foredrag stadigvæk. Det gør jeg hver eneste vinter, også om DKP-tiden. Men efterhånden er det blevet sådan, at nogle gange så skal jeg også forholde mig til, hvad andre har gjort igennem historien, også lang tid før jeg selv blev født. Det gør mig ikke noget, fordi jeg interesserer mig for historie, og jeg interesserer mig for politik. Men det er klart, at i dag så er der også nogen, der er politiske modstandere, der ligesom forsøger at gøre det til noget negativt, at jeg har fortalt om min fortid, men sådan er det. Men hvorfor tror du, det er sådan, at du skal forholde dig til en masse, som du ikke engang har haft noget at gøre med rent personligt? Jamen altså, det, i dag... Der er det bare almindelig politik? Nej, i dag der er det ledet den almindelige politik. Altså, den nuværende regering og Dansk Folkeparti har en interesse i at forsøge at fortælle negative historier om ikke bare mig, men også om Helle og Vilje og hvem det nu ellers er. Mm. Og vi har som opposition en interesse i at komme med negative historier om den nuværende regering. Og så det er almindelig politik, men altså, det betyder ikke noget for mig. Selvfølgelig vigtigt lige at sige, at det her interview altså blev lavet før det ligesom kom ud med det her brev mellem Sohn og Honecker. Klas Kastholm, hvad er det for lånte fjer, han smykker sig med i din optik? Jamen det er det, at han prøver at fremstille det, som om han sådan set er på oppositionens side. Ganske vist inden for det kommunistiske parti. Altså, at han er indstillet, han skriver også demokratisk, eller siger demokratisk fornyelse. Men altså, det passer jo ikke. Så længe man taler om kommunistpartiet, som jeg har sagt før, førende rolle, så er det diktatur, det er ikke demokratisk fornyelse. Så det synes jeg. Men når det så er sagt, så synes jeg, at han har gjort det udmærket. Det vil jeg gerne sige. Og jeg hører ikke til dem, der synes, at han skal komme kravlende og angre, og jeg ved ikke hvad, og ofre til en. Så det er okay, han er potentiel minister lige i øjeblikket? Han er en af de dygtigste i Folketinget. Jeg synes bestemt, det er okay. Jeg kan ikke se, at folk kan ikke for hele deres liv undgældet for ting, de har gjort på et bestemt tidspunkt, med mindre der er tale om noget i en helt, helt anden størrelsesorden. Og jeg vil også gerne sige, for mig er der ingen principiel forskel på kommunisme og nazisme. Og nazisterne, specielt her i landet, dem har vi jo på en eller anden måde forfulgt lige siden. Ikke? De fik aldrig en fod til jorden bagefter. Hvorimod kommunisterne har fået sådan lidt af en glorie, faktisk. Men hvis vi går til de lande, der virkelig havde noget på spil, det vil sige Østtyskland og Vesttyskland, så kom de gamle nazister, bortset fra dem, der blev dømt for forbrydelser mod menneskeheden, så kom de jo til, at de blev jo læger, de blev jo jurister, de blev jo direktører og alt muligt. Man kunne slet ikke undvære dem. Og på samme måde kan Sohn da selvfølgelig blive minister i dag, det synes jeg. I skal have tak begge to. Om han så tager det endelige opgør, det bliver jo op til manden selv. Han har ikke haft lyst til at kommentere det her i dag. Han er taget på efterårsferie. Tak skal I have.